Må vi se? Hvad laver du? Må vi lige se, du kan igen? Hvad er det, den kan, den der? Ja. Skal du lige have en tår? Skal vi lige have den her oppe, og så kan man drikke. Det er dejligt. Ja. Ja, det er bare rigtig sjovt. Ja, kan du gøre det igen? Er du klar? Okay. Værsgo. Må se. Ja. Du gjorde det ikke rigtigt. Okay, det igen. Ja. Kan du finde ud af det? Må vi se? Ja, du er rigtig dygtig til det. Ja, du er rigtig dygtig. Ja, okay. Tak for det. Kommer der en mere? Ej, hvor er du dygtig. Igen? Nej, igen.